Hej, jeg hedder Frank Bornak og laver kurser med mindfulness i naturen. I både Danmark og udlandet har forskere dokumenteret en stor effekt af mindfulness, uanset om vi har store eller små udfordringer i vores liv. Der er ikke noget mystisk med meditation. Det er blot en træning af hjernen i at slippe tanker, der stresser, så vi kan være mere nærværende i nuet. Og at være nærværende i nuet har en positiv effekt på en lang række udfordringer som stress, depression og søvnproblemer. Ligesom du kan træne dine muskler, kan du også træne din hjerne. Simpelt, enkelt og effektivt. På samme måde viser forskning, at jo tættere vi bor på et grønt område, og jo mere vi bruger det, jo mindre stresset er vi. Det viser rapporten Natur og grønne områder forebygger stress, der er fra Københavns Universitet i 2019. Jeg laver ture, hvor jeg kombinerer oplevelser af naturen med mindfulnessøvelser. Det foregår i kajak, i smuk natur omkring Silkeborg. Kajakkerne ved roer i er så stabile og enkle, at alle blot kan sætte sig ned og ro uden tidligere at sidde i en kajak. Turene består af langsom roning, sanseøvelser og mindfulnessmeditation. Jeg turer fra 3 timer op til 5 dage, og husk at ingen udfordringer er hverken for store eller for små, i forhold til naturen og mindfulness til sammen. Jeg håber, vi ses på vandet.